Hej, jeg hedder Sara, og jeg går i 3. X. Jeg hedder Susanne, og jeg går også i 3. X. Og jeg hedder Charlotte, og jeg går i 3. B. Altså, som pas. Ja. Altså, i starten, der synes jeg, det var svært. Lige da jeg kom, så var det virkelig overvældende. Man sov i hvert fald godt om natten. Ja. Man kom bare hjem, og man var sådan... Man var helt færdig. Men du sov så godt. Men man vendede sig til det, synes jeg. Ja. Og nu er det mærkeligt at være hjemme. Jeg følger mine forældre rundt, fordi jeg hele tiden prøver at snakke med nogen. Jeg kan slet ikke det der med... Det, når man er rundt omkring folk hele tiden, så bliver det helt mærkeligt lige pludselig... Ja. Ikke at være det. Præcis, altså super rart hele tiden, ligesom at kunne være sammen med nogen. Men det er også lidt irriterende nogle gange, hvis man for eksempel har en stor opgave, og man bare vil koncentrere mig, så er der bare en, der begynder at spille mega høj musik, og nogle andre, der råber på gangen, så man sådan, kunne godt bruge noget stillhed. Ja, men heldigvis er det ikke så stort et problem. Ja, nej. Folk har også været gode til at være stille under lægen. Ja, så man får helt klart arbejdet godt også. Ja. Det er nok, det er nok det, at man hele tiden er sammen med sine venner, og man har dem lige i nærheden. Der er også et vildt sådan, stærkt sådan, sammenhold mellem sådan, de elever, som faktisk er kostskoleelever, i forhold til, hvis man måske er daglig, fordi man virkelig er meget sammen. Altså, man ser hinanden hele tiden, så man kan ikke rigtig undgå at være social. Eller jo, det kan man godt, hvis man bare sidder og så følger sig. Men altså, det er jo hele det der med, at der er folk rundt omkring en, som man hele tiden ligesom, kan være sammen med, hvis man har lyst til det. Ja, det synes jeg var. Helt klart fællesskabet. Man bliver ligesom en familie på en eller anden måde. Når man jo bor sammen, så bliver det et rimelig stærkt fællesskab, man får. Smart, smart med lektier. Har løbet nogle gange ned til Susa, så sådan, hjælp, jeg kan ikke lide matematik. Ja, det tror jeg er en stor fordel, at man ligesom kan spørge rundt, hvis der er noget, der ligesom er svært. Ja, man sidder ikke alene med noget, hverken socialt eller fagligt. Ja, hvad vil du sige? Den tager subs. det vil sige, at vi som 3. G'ere, altså kostelever, hjælper til på den gård, som vi så bor på. Og udvælgelsen af præfekter, det sker så i foråret, så vi blev valgt ud i foråret, da vi stadig gik i 2. G. Det er selvfølgelig ikke alle, der bliver præfekter, men elever, som så bliver valgt i et samråd af sorgsagslærere og rektor, og det er sådan en lang proces. Men vi er så med til i hverdagen med at hjælpe med at tjekke lag, altså vores den lektielæsning. De timer, vi har til lektielæsning. Og så er vi også med til at arrangere, hvis der er på gården, at vi skal holde noget hygge og sådan noget. Men også når vores skolelærer er væk, kan vi være hjemme og passe gården. Og ligesom sørge for, at alle har det godt, og alle kommer tilbage til lal og til sengning og sådan noget. Ja, altså vi i virkeligheden bare, kort fortalt, så er vi vores sovesagslærers højre hånd. Ja. Og så prøver vi på at... praktiske ting. Ja, og lige så meget også, at det er hyggeligt på gården. Det der, det sociale fungerer, og at gården ligesom er tæt. Så nogle sociale funktioner, nogle faglige funktioner, vi kan hjælpe med lektielæsning. For eksempel. Så lidt forskelligt. Vi vil også dem, altså hvis der er et problem, en konflikt eller sådan noget, så er det jo også måske også de hellere vil gå til en, hvis du nu ikke er Susanne, men har lyst til at snakke med direkte. Ja. Så kan vi prøve at, ligesom, at løse det sådan internt, hvis man kan sige det. Gode råd. Tips og tricks. Vær klar til at skulle være sammen en hel masse mennesker hele tiden. Ja. Det er nok det mest relevante, fordi man skal virkelig være klar på, at man ikke bare går hjem, og så har man et frirum, men du, når du tager hjem fra skole, så er du stadig omgivet af mennesker, så du ligesom skal være klar på at møde. Ja, jeg vil sige, altså vær åben og vær klar på at springe ud i det, for hvis man bare sidder med den her lille bitte snævre holdning til lige præcis, hvem man vil være sammen med, og hvordan det hele skal foregå, så kommer det til at blive svært. Så jeg vil sige, at være så åben som muligt, og prøve at være med i så meget som muligt. Yes. Og så lynhurtigt skal det jo nok gå godt. Og respekt for andre. Ja, præcis. Respektere andre. Respektere, der andre personligheder. Præcis. Altså også bare det med køkkenet, så man kan jo ikke bare tillade sig lige efterlade alle sine ting ud på gangen, eller hvis man havde vasket tøj, så bare lad det ligge, fordi der ligesom også er andre, der skal bruge de altså køkkenet og sådan. Så det er ret vigtigt ligesom at vise omsorg og være respektfuld for andre. Ja.